Mm, mm, mm. Yes mand, så er vi klar. I dag, okay det er måske en hård øh, hår start, men øh, nej vi kører sgu bare. I dag, der skal vi tale om øh, det perfekte træningsprogram, eller måske hvor tit, hvor tit skal man skifte træningsprogram, tror jeg måske nærmere det hedder. Øhm, og hvorfor en overvejelser man kan gøre sig i et træningsprogram. Jeg lavede jo en episode for nogle uger siden, der hedder Sådan laver du dit eget træningsprogram. Så det bliver ikke sådan det der med, hvor mange sæt man skal have per træning og sådan noget. Det bliver mere overvejelser, man kan gøre i et træningsprogram. Og hvad for nogle overvejelser man som træner gør sig, når man udarbejder et træningsprogram. Og hvorfor det giver mening at ramme muskler på forskellige måder. Fordi, lad os starte der. Det giver nemlig mening at ramme muskler på forskellige måder, sådan rent biomekanisk set. For eksempel, hvis du gerne vil ramme din baller, så kan man gøre det i både forlænget og forkortet stadie, som du måske har hørt om før. Og begge dele, både forlænget og forkortet stadie, har nogle fordele. Og som jeg siger så behøver det ikke at være enten eller. Så lad os dog kombinere begge, altså begge stadier og få fordelene for begge måder at træne på. Ballerne, hvis du gerne vil træne. Altså, man kan for det første. Det kan godt være, at jeg ikke gjorde det klar. Alle muskler kan rammes fra forlænget og kort stadie. Men vi tager udgangspunkt i ballerne, fordi det er easy. Øhm, og så bliver det lidt mere håndgribeligt. For eksempel, hvis du vil træne dine baller i et forlænget stadie, så kunne det være sådan noget som en romansk dødløft. Det kan også være en konventionel dødløft. Det kan også være en hip extension. Det kan også være en benpres med smalstand og med højt placeret fødder. Alle sammen Øvelser der rammer ballerne i det forlængede stadie Altså hvor musklerne er mere strukket øhm Jeg tror måske det skal lave en fejl Jeg tror jeg kommer til at sige hip extension Det tager vi senere Skråt den, ikke hip extension øhm, Men alligevel For kortet stadie kan vi så også ramme Det kunne fx være en hip thrust Der hvor spændingen er størst på det for kortet stadie Altså oppe i toppen hvor vi har samtrukket vores muskler om i ballerne Det kan også være en glute bridge det kunne være en hip extension her, øhm, og der er også nogle andre. Men lad os holde det simpelt. Der er så nogle fordele ved, ved begge stadier, og der er selvfølgelig også nogle ulemper. Der er nogle, øh, nogle fordele ved forlænget stadie af muskler. Der er rigtig meget litteratur og flere og flere studier, der tyder på, at der hvor vi... Øhm, gror mest muskelmasse, der hvor vores muskler vokser mest i en range of motion, altså i et bevægeudslag, det er når vi er i forlænget muskelstadier. Det vil altså sige i romansk stødeløft. Det vil sige i for baglov for eksempel en seated leg curl i stedet for en lying leg curl osv. Men der hvor vi også ofte får mest muskelømhed, det er også i de forlængede muskelstadier. Så det kan være lidt sværere at træne i forlængede muskelstadier i længere tid eller oftere, fordi vi kommer til at have en del mere ømhed, som kan være svært at træne igennem. Derfor giver det fx også mening at have forkortet muskelstadier. Altså fx en hip thrust eller en lying leg curl til baglårene eller en øh, leg extension til forlår osv. Fordi der kommer en smule mindre muskelømhed Øhm, og det bliver lidt nemmere at manipulere med træthedselementer osv. i et træningsprogram. Så derfor giver det mening ligesom, at have forskellige øvelser til samme muskelgrupper. Fordi vi kan få fordelene fra øh, sådan biomekanisk set og fysiologisk set osv. fra forskellige øvelser. Øhm, og så egentlig også sådan helt banalt, så kan det være ret kedeligt kun at træne en øvelse til en muskel. Selvom det godt kan give gode resultater, Sådan rent motivationsmæssigt og øh, lystmæssigt, så kan det blive ret kedeligt kun at træne øh, romanstål for eksempel. Man, man, man vil sgu også gerne lave noget andet Så sådan helt simpelt Rent motivationsagtigt kan det også give mening at, at skifte ud i sine øvelser Eller i hvert fald have nogle forskellige øvelser til muskelgrupper Men hvor ofte burde man så skifte ud i øvelser? Der har førhen været den her Saying med sådan Shock the muscle Det her med at man skal bare træne nye øvelser hele tiden Og nærmest hver gang man træner Og lade være med det Please lade være med det Fordi selvfølgelig hvis du godt kan lide at gøre det på den måde Fint det. Det er bedre end ikke at træne. Men hvis du er meget seriøs med din træning, så bliver det fandme svært at, at monitorere din fremgang, og se om du laver progressiv overload, som vi skal lave for at blive stærkere og stærkere. Øhm, fordi du simpelthen hele tiden skal lære nogle nye bevægelser. Du har ikke noget at gå ud fra, hvor du plejer at ligge, fordi du aldrig laver de samme øvelser. Så du træner måske ikke helt optimalt, fordi du faktisk ikke ved, hvor tungt du skal køre. Så det bliver nemt, hvis du hele tiden tager nye øvelser, enten at køre for let eller for tungt, øhm, og ikke ramme dit niveau. Så du simpelthen spiller noget af din tid, i stedet for at have nogle øvelser, som du bruger måske den første uge, to uger på lige at finde dit niveau, hvor mange kilo kan du tage, for mange webs osv., og så derefter måske have den her øvelse inden i 10-12-14 uger eller længere tid. Fordi hvis du bliver ved med at progressere ind, du ikke har noget problem med at lave øvelsen, du føler dig fint motiveret og synes, det er sjovt, så vil jeg have en øvelse på for evigt i sådan den perfekte verden der vil man aldrig blive demotiveret af at lave en øvelse, og man vil aldrig gå i stå med sin progression, og så vil, så vil jeg legit have de samme øvelser på resten af mit liv. Det vil jeg, fordi når man har fundet de øvelser, der fungerer bedst for en, hvorfor så ændre det, hvis ikke det var fordi det blev kedeligt, eller man ikke synes det var sjovt, og så videre. Ja, det er jo egentlig sådan en hurtig gennemgang af det. Men når vi nu har det, der hedder motivation, og vi har noget, der hedder, øhm, jeg synes, det her er kedeligt, og det her bliver kedeligt, og det her gør ondt og skader osv., osv. så er det jo heldigt, at der findes rigtig mange forskellige øvelser, som kan rigtig meget af det samme, som man næsten kan vælge, som man har lyst til øhm, Og det giver mening at skifte ud i øvelser. For eksempel hvis man ikke ser progression længere, eller man ikke synes, det er sjovt. Men det giver ikke mening at gøre det hver eneste træning. Det giver heller ikke umiddelbart heller ikke mening at gøre det super tit. Og når man så skifter ud i sit træningsprogram, så for guds skyld, lad være med at skifte ud i alle øvelser på samme tid. Så du skal ikke skifte hele dit træningsprogram ud, men skift nogle elementer af dit træningsprogram ud. For eksempel hvis man har en fuld bendag, lad os sige det, så på træningsprogrammet, som man måske har kørt i tre måneder. Så har man måske en squat, så har man hip thrust, så har man seated leg curl, leg extensions, øhm, walking lunges og nogle calf raises. Det kunne være en, en Bendag. Så lad være med efter de tre måneder og tænke, så nu vil jeg gerne have et nyt program og så lave en fuldstændig anden, øh, sådan anden workout routine eller et fuldstændig andet øh, træningsprogram altså så heller sige okay hvad for nogle øvelser fungerer stadig på den her dag okay det gør min squat det gør min leg extension det gør min hip thrust og det gør min calf raises men du synes måske at dine lunges og dine øh, leg curls er kedelige så skift de to ud men ikke alt det andet for det spiller jo stadig du synes stadig det er sjovt så lad være med at skifte det ud så heller gå for en øh, måske en split squat eller et eller andet eller tænk øh, det kan også være, at jeg skal tage en anden leg curl variant og så videre. Så sådan, prøv at gøre det lidt anderledes. Du behøver ikke skifte alt ud på samme tid. Og faktisk, så behøver du ikke engang at skifte øvelser ud for at lave et nyt træningsprogram. Det lyder mærkeligt. What the fuck, Jakob? Skal man ikke skifte øvelser for at få et nyt træningsprogram? Og nej, det behøver du faktisk ikke. For eksempel, hvis du har en træningsdag, så har du måske... Vi tager en overkropsdag. Det kan være, at du har bænkpres, så har du nogle lat pulldowns, så har du en brystpressmaskine, og så har du en, en upper back row, og så har du måske et supersæt til arme. Så har du kørt det i tre måneder, du er blevet god til det, det er blevet måske hverdag, det er blevet lidt kedeligt at blive ved med at køre det her. Nu skal du have nogle nye øvelser, men nej, det behøver du ikke. Du kan også bare ændre dine rep ranges, du træner i. Lad os sige, at du har kørt alle øvelser i øh, 12 12-15 reps. Bare et tænkt eksempel. Det er måske lidt meget at køre i bænkpres for eksempel. Men bare et tænkt eksempel. Du har kørt alle øvelser i 12-15 reps. Så får du også et nyt træningsprogram ved at sige, at nu kører jeg det i 6-10 til gentagelser i stedet for. Fordi øvelserne er det samme, men belastningen bliver jo lige pludselig meget anderledes, og din træning bliver ret anderledes, selvom det er præcis de samme øvelser. Fordi nu, i stedet for at ligge med ret lette kilo, sådan relativt set, så bliver du nødt til for at være inden for din web range, så bliver du nødt til at have nogle tungere kilo, og på den måde, der bliver træningen anderledes. Og du får også nogle benefits for at køre tungere osv. Så, så selv med de samme øvelser, så kan man faktisk have et øh, træningsprogram, der på papiret er ens, men fordi du leger lidt med... Øh, Ripsne, så bliver det anderledes Du kan også lege med tempoet du udfører med Det kan være at du putter et tempo på nogle af øvelserne Det kan jo også være at du kører det One arm I stedet for at køre med begge arme på samme tid I samme øvelse egentlig Så en pulldown fra at bruge begge arme Så bruger du måske kun en arm Og så kan du køre lidt tungere fordi du kun bør en arm Og så videre og så videre Så der er rigtig mange ting man kan gøre Du kan også lave nogle øh, supersets Jeg er ikke super stor fan af supersets Men hvis man godt kan lide at træne på den måde Så kan man gøre det jo så der er mange forskellige måder, man kan lave om på sit træningsprogram, uden at ændre det helt store, fordi det behøver du vidderligt ikke. Snart tværtimod, det handler næsten om at lave om på så lidt som overhovedet muligt, samtidig med at du stadigvæk synes, det er sjovt, samtidig med at du stadigvæk kan skabe progressiv overload, det vil sige, at du bliver stærkere og stærkere, og det er bare nemmere at blive stærkere og stærkere med øvelser, du kender, som du er god til, hvor du kender dine riger, du ved, hvor hårdt det skal være, du kender din kilo, alt det der, du kender teknikken, og altså alle mulige facetter, hvis du så kan holde det sjovt og anderledes, samtidig med at det egentlig er så vant som muligt, det er sweet spotet. holde øvelserne og træningsprogrammet så ens som overhovedet muligt, samtidig med at du stadig synes det er sjovt, det er stadig sjovt at komme afsted, det er stadig fedt at træne, og du føler at du bliver stærkere, og du laver fremskridt. Hvis du kan det, så er du fandme godt på vej. Så mit råd vil være, kombinere den her episode med den episode, der hedder Lær at lave dit eget træningsprogram hvis du forstår at inkorporere de her to episoder til dit eget træningsprogram, så har du fandme et godt træningsprogram. Sorry to say. Altså, så har du et virkelig et godt træningsprogram. Det har du. Du ved præcis, hvor mange sæt du skal køre. Du ved, hvor mange øvelser du skal køre. Du ved, hvor mange muskelgrupper du skal igennem. Du ved, hvordan de split skal være. Du ved, hvordan du skal sove. Du ved, hvordan dit træningsprogram skal være, hvor tit du skal ændre, hvorfor det giver mening at have forskellige øvelser, hvorfor det ikke giver mening at have forskellige øvelser, og hvorfor nogle benefits der er for at træne de forskellige muskler osv. Så, videre. så du har virkelig fået opskriften på at kunne lave et perfekt træningsprogram til dig. Fordi det kommer ikke til at være det samme som din kammerats. medmindre mindre der er din kammerat har præcis samme mål, præcis samme temperament, kan lige træne på præcis samme måde og har præcis samme hverdag. Og chancen for, at det er er relativt lille, så du bliver nødt til at lege lidt med det selv. Se om du bedst kan lide at træne. Og på lower split, se om du bedst kan lide at træne med lidt højere gentagelser, lidt lavere gentagelser, lidt større mekanisk spænding, lidt mindre mekanisk spænding, øhm, højere metabolisk stress, det vil sige mælkesyre i musklerne osv. Der er helt, helt mange parametre, man kan skrue på. Så derfor er det også pissesvært for os personlige trænere at svare på et ret nuanceret spørgsmål rigtig kort. For eksempel, om det her træningsprogram er godt nok Hvis man sender det i DM til nogen Jeg vil meget gerne prøve at svare Men jeg kan reelt set ikke svare perfekt Fordi jeg ved ikke hvad du laver til daglig Jeg ved ikke hvordan du godt kan lide at træne Jeg kender ikke din skadeshistorik. Jeg kender ikke dit mål og alt muligt Og det er sindssygt vigtigt at vide for det perfekte træningsprogram Så derfor I, I have served The information to you Jeg har simpelthen givet dig den information Du skal bruge til at lave dit eget perfekte træningsprogram nu er det bare op til dig at bruge det og få se, om du kan. Øhm, og det er svært. Det er det sgu. Øhm, men jeg håber, at de her to episoder, der, øhm, de ligesom har givet dig noget øhm, værdi. I hvert fald til. Det kan godt være, at du ikke laver det perfekte træningsprogram. Men det kan jo være, at du laver et bedre træningsprogram, end det, du træner efter nu. Og det kunne jo være super fedt. Så hvis du føler, at de her episoder, de har, de har givet dig noget, så endelig meld ind i min indbakke på... Øh, på Instagram. Du kan også sende mig en mail, eller en uh, brevdu, eller hvordan du kommunikerer med folk. Du, uh, du smækker den bare sted og så vil jeg uh, mega gerne høre, om det har, uh, har hjulpet for dig, og egentlig også generelt bare uh, kommentere, eller skrive til mig, om du uh, kan lide at høre med her i podcasten, og se med på YouTube, hvis du ser med. Um, det ville sgu være nice, lige at høre ind, altså lige høre, hey, kan du lige det her? Um, så endelig skriv til mig, hvis... Uh, du synes, det er nice. Og skriv, hvis der er noget, du synes, der kunne ændres. Så vil jeg gerne prøve at tage det til mig. Se, om vi kan ændre det, og så videre. Så ellers vil jeg bare sige, tak for den her gang. Jeg håber, du har fået noget ud af den her lidt relativt korte episode. Men jeg prøvede at holde det lidt simpelt. Øhm, til gengæld tror jeg, at jeg, har talt en lille smule hurtigere, end jeg plejer. Øhm, så der er kommet lidt mere information ud på kortere tid. Hvis det giver er mening. Øhm, og som altid, hyg dig. Få lavet nogle gains. Anbefale podcasten til en af dine venner eller din mor. Og så øh, lyttes vi bare ved igen i næste uge. Tak fordi du lytter med, og have en klasse dag. Hej.